Velkommen til Farmors havefest i dag. Der vil jeg gerne interviewe gæsterne med Ronaldo og Marcus, som står her med sit kamera. Rigtig sød. Så har vi... Hvad sker der, man tager der noget tøj på? Det er Farmors havefest, det her! Skal du have mandigt mødt, som solbriller, hoodier, t-shirts, bøger, musemåtte eller plakater, så besøg demandihjel.shop. Så i dag skal vi spille YouTuber Simulator af Indie Uns Uns. Der står ikke så mange koder hernede, så jeg tænker, vi bare hopper direkte ind i Los Spillers. Vi skal spille YouTube Simulator, og det går ud på, at jeg bare skal tage mega mange billeder af dig og lægge dem ud på nettet. Ah, det var måske lige lidt for meget, men jeg skal gå fra at være en mega new YouTuber til en mega pro YouTuber, der bare laver mega gode videoer. Du skal ikke grine af mig, jeg er god YouTuber. Du skal ikke grine af mig. Men det ser ud til, at vi lige kan trykke E her for rent faktisk at optage en video. Oh my god, man. Sådan. Okay. Så jeg optager alle de videoer, jeg overhovedet kan med min telefon. Prøv lige at se, hvor mange videoer, der bliver flækket ind på det her hukommelseskort. Det ville altså være fedt, hvis det var lige så nemt i virkeligheden bare at skulle trykke E, når man lavede en video. Bare lige spam den en masse gange, og så har man nogle videoer. Jeg har optaget her mange videoer nu. SD-card, SD-card, det er fyldt. Vent. Hvad er det for et Mario-hop, det her? Okay, jeg havde ikke lige regnet med. Men jeg er taget ind til mit mega swag YouTube-palads. Og nu sidder jeg lige ved min computer, fordi jeg skal redigere nogle videoer. Okay, så hvad skal jeg nu? Skal jeg trykke på min knap her nu? Lad os prøve at se. Så bliver der redigeret! Du får det lige face. Men det virker jo, at I får min... I får min arm lige face, hænder i face, fordi det giver monies. Men efter at have redigeret alle de videoklip af mig, der står og tager billeder af... Så har jeg fået 250 views og 0 subscribers. Så vi ved, at Alien Myre Gaming, det er altså ikke vejen frem. Det er ikke sådan, man gør. Skal vi lige prøve at se? Jeg kan købe en flyvende swag. Compirino... Computer hedder det bare. Jeg har fundet Ronaldo Marcus. Ronaldo Marcus, lad mig lige tage et billede. Lad mig lige tage nogle billeder af dig, Ronaldo Marcus. Prøv at se. Jeg tager nogle billeder af dig. Okay, vent. Okay. Ronaldo Marcus, jeg filmer en video, du filmer en video, og vi filmer hinanden. Det giver views, det her. Hvis det ikke giver views, så bliver jeg mega sur. Men lad os prøve at undersøge lidt, hvad det her spil har at byde. Der er alle mulige ting, som vi kan købe. Så vi har en smartphone. Hvorfor vil vi så købe det her kamera? Det koster 45. Det giver 2 kliks. Den her. Det virker som om, at vi starter med en moderne teknologi, og så bevæger vi os bare ned igennem Skrald Island her, med alle mulige skrald. Hvordan kan den der være bedre? Den er jo mega skrald. Ej, det giver jo ingen mening. Men jeg køber fotokamera. Nu skal jeg se her. Oh yes. Ronaldo Marcus, så skal der eamame spammes videoer ud nu, fordi jeg har skiftet min topmoderne telefon ud med det her gamle kamera. Det bliver så fedt, jeg tager lige et billede af din skulder. Det er okay. Hey, Doge, jeg vil godt lige tage et billede af dit hoved. Tak skal jeg have, mand. Hey, Manuel, jeg vil godt lige tage et billede af din solbriller. Men hvis jeg gerne vil have en bedre computer, hvad koster det? Lad os prøve, hvad koster den? 37 money, så kan I... lave 2 videoer på en gang. Jesus Christ, man. Men mens jeg bare går her og optager mega mange ting, som jeg skal ind og redigere lige om snart, så må vi da lige se, hvad er der at byde her? Altså, hvad er der at byde på herude? Jeg skal have noget til mit YouTube-video, man. Det her, det er Alien Søren Ryge Gaming. Jeg er i gang med at tage billeder af den her plante, fordi det er sådan noget, jeg gør, når jeg er Alien Søren Ryge Gaming. Ronaldo Marcus, det... Det er meningen dig! Jeg copyright striker dig! Det er mig, der tager billedet af den her. Alien Røge Gaming har fundet et træ. Det er et meget flot træ. Det har bark. Det har blade. Og jeg er træt af det allerede. Det er Alien Lure i Busk Gaming, jeg ligger herover og tager billeder af det hus over for busken. Og jeg kan ikke zoome ind i vinduerne, fordi min kamera, det er mega skrald. Det er fra 70'erne eller sådan noget. Venner, så skal der laves skejs. Prøv at se alle de skejs, der ryger lige ned i lommeren. Oh my god, venner, vores første subscriber. Vi har fået en subscriber, der var en, der bare elskede, vi lavede den der Søren Ryge-film derude for busken. Ej, hvor er det vildt, mand. Prøv lige at se, hvordan stærk Alien arbejder. Han sidder ved sin computer, og han trykker på E og laver konge mange monies. Tre subscribers, fordi de elsker, når jeg tager billeder af sten. Vent lige, jeg har faktisk slet ikke taget en billede af sten. Det er ikke så godt. Hvad kan man herinde? Vind et internetstik for kun 9 Robux. Ved du hvad? Jeg skal da have internetstik for 9 Robux. Jeg fik en stol i stedet for. Hvad kan jeg med den? Så nu er jeg på udkig efter en ny computer. Har jeg råd til den her computer? Det har jeg faktisk. Det er en office-PC. Jeg skal da have en mega awesome. 12.000 monies! Det har jeg ikke. Jeg har 500 monies. Hvad siger I til?
Prøv at høre her. Hvad siger til, at jeg lige tager den her computer? Så kan I få lov til at være min subscriber nummer 4. Og så får du lige en halv træller ned i lommeren, dog. Det virkede ikke, venner, så nu kører vi den her til 256 monies. Men hvad kan vi her? Jeg har jo rent faktisk fået en stol. Okay, flere computer? Oh yeah. Prøv lige at se her. Det er sådan, man redigerer videoer. Yes, der bliver bare sindssygt mange penge ned i foret. Prøv at se her. Prøv at se, den her vinkel, den kan altså også noget gerne, ikke? Det, du elsker det. 24 subscribers til LG Gaming. I elsker det. Det betyder også, at jeg nok lige er nødt til at have mig bedre kamera. Der er et videokamera her, for virker det overhovedet? Lad os lige prøve at se. Ej, vi skal have noget, der er lidt bedre. Hvem den her? Den der dissede, den har jeg ikke råd til. Har jeg råd til den her? Nope. Har jeg råd til det her videokamera? Yes. Den kører vi, ikke? For 900 bobs. Skal jeg også lige opgradere min computer igen? Den koster 800. Ej, det sparer vi lige. Så kommer vi lige ud og filme en gang. Hey, hvad champ? Det er mig, en gamer. Jeg gerne spørge om noget. Jeg vil gerne spørge om... Tak for at du stopper. Hallo, jeg filmer dig til min vlog. Og her ser vi mand rende rundt med hvid outfit på. Og han har kæmpe Hvad er det for noget? Er det fuglehus? Hvorfor render du rundt med fuglehus? Har du stjålet det fuglehus? Du skal ikke stjæle fuglehus. Alien... Velkommen til Alien Gaming Station 2 Edition. Jeg forfølger manden, som har stjålet fuglehus med Tron-elementer på. Det er meget værdifuldt fuglehus. Han lever ud i buskaget. Han vil simpelthen ikke... han vil ikke opdages her. Jeg tror muligvis, vi fik ham til at quitte. Han forlod spillet. Åh nej, hvad har vi gjort? Velkommen til El Bloms Gaming. Jeg har fundet en rød blomst. Og jeg vil bare lige sige, at den er rød. Den har blade på. Og subscribe til min kanal. Det er for dumt, det her. Oh my god. Vi har hvid mand igen. Oh, han forsvandt igen. Lad os lige... Seriøst, er han afsted? Jeg tjekker lige med... Ej, han er her ikke. Damn. Jeg har fundet kjole 271. Der er ingen, der vil være med i Alien Gaming Station 2 Edition. Jeg bliver sådan en Morten Spiegelhauer herinde for Operation X. Lige snart det ser mig, så logger det ud. De tør ikke andet. Har du den Rubik's Cube med hjem fra det Alien for Station 2 Gaming? Jeg lukkede også ud. Hvad så, champ? Ved du godt, du har et spøgelse bagved dig og en fugl på skulderen? Hvad laver du, mand? Vil du lige være med i min vlog? Prøv lige at sige, du vil være med i min vlog. Jeg vlogger dig lige. Jeg vil gerne lige have den der bussemand med, du har siddende op i næsen. Ja, kan vi lige få den close-up? Kan vi lige få den close-up, eller hvad? Jeg har sat mig i redigeringsrummet her, fordi nu skal jeg altså have 31... Jeg har 31 subscribers. Oh, 31 subscribers! Vi skal lave en 100 sub special! Vi har fået 113 subscribers! Velkommen til Alien Natur Gamings 100. subscribe special. I dag der har jeg fundet en sten, hvor der vokser lidt græs på. Og jeg tænker, det er meget fint lige at prøve at snakke lidt med den, fordi den kan da i hvert fald ikke lukke ud. Vejen, det er Alien Gaming med 113 subscribers. Jeg skal da bare have den vildeste PC nu, men jeg skal have rabat. Jeg køber den her. Jeg kan redigere 88 videoer på én gang. Wow. Så sidder Alien Gaming lige ved sit nye setup her med to skærme. Det kan altså også noget, det her. Prøv at se her, jeg har 900... Jeg har ikke mere at redigere lige nu. Jeg må lige ud og filme noget. Er der slet ikke nogen, der begår ulovligheder herinde? Der var en! Josika, hvor har du stjålet den Rubik's Cube hen? Har du husket at betale for din hat? Har du taget de bukser på hjemmefra? Er det din egen sko? Hvad hedder din mor? Jeg ved ikke helt, om det var... Var det spændende materiale til mine 173 subscribers? Jeg tænker, at vi lige skal pifte lidt op. Det skal lige være lidt mere eksotisk. Her der ser vi en lygtepæl. Den er tændt, den er fin, og den står på noget græs. Vi har også nogle skinnende dåser. Det er bare fint. Det er konge content. Det er 10 ud af 10. Så er der eddermame content til subscribersne. 200 subscribers! Hvordan filen kom jeg herind? Hvad var det, jeg gjorde? Nå, det er et andet sted. Items, så kan vi altså købe stole herinde og sådan noget. Studio foam, hvad koster sådan en basse, mand? Det skal jeg da have. Det er da helt vildt lækkert, det her. Det kan jeg da godt se. Det kan da også noget, det her. Mini-køleskab. Hvad koster... Okay, 1 million. Damn. Jeg tror, i første omgang, der vil jeg lige opgradere min kamera. Jeg tænker, at den her pind herovre, den ser altså god ud. Den er vi ikke råd til. Så kører vi den her. Det er 8.000 stakauter. Så har vi altså et gammeldags ting. Messi, vær lige med i min vlog. Messi. Kan du rømme med bazooka, Messi? Det er Alien Station 2 Gaming her. Jeg har set, jeg efterfølger Messi. Han render rundt med bazooka. Han prøver at plaffe folk ned. Det går simpelthen ikke, Messi. Du skal også spille noget fodbold, lave nogle kasser og sådan noget. Der, hvor blev Messi af? Har Messi sprunget sig selv i luften? Venner, I hørte det først her på Alien Station 2 Gaming. Messi har sprunget sig selv i luften med en bazooka. Jeg har nu rundet 400 subscribers. Hvem er det, vi har her? Gå
Goddag, Martirim. Velkommen til Alien Gamings YouTube-kanal. Har du noget interessant? Er det en abe, der drikker en drink, du har på skulderen? Jamen, tak fordi du vil være med. Jeg tænker, vi skal være heldige endnu en gang. Vi kan godt bruge 9 Robux på at vinde et eller andet. Der er rigtig mange stole herinde, og det er noget, man kan vinde internetstik. Jeg ved ikke helt, hvor de er. Ah, det er vi altså ikke tilfreds med, den der. Den er mere skrald, end den vi har, tror jeg. Så kører vi. Der var internetstik, jeg så. Vi fik vinde samme stol igen. Nej! Pua! Slemme spil! Vi skal have en god ting. Vi skal have en rød ting, før vi stopper. Are you kidding me? Det står 3 gange i træk, mand. Den her gang får vi noget sindssygt. Jeg kan mærke det. En kaktus. Okay, det var i det mindste ikke den skrald stol igen. Gimme en rød ting. Yes, vi fik en rød ting, venner. Det tog også kun, jeg ved ikke, hvor mange forsøg. Den skal vi da lige prøve. Se stol. Så tager vi den her. I kan godt se, jeg har prøvet nogle gange. Yes, skorpionstolen for the win. Virker den rigtig godt nu? Jeg sidder en skorpionstol. Men jeg har 24.000 knaster, og det betyder, at jeg skal prøve nogle bedre ting. Så mit bord er faktisk fuldstændig lige så godt som mit bord. De er på niveau sammen. Hvad kan vi få? Kan vi få den her i... Ej, kunne vi ikke få. Det var et laberkamera. Hvad med den her? Hvad koster den? 19.000. Hvad med den her over? 24.300. Det er et kuglekamera. Det skal jeg da have. Jeg skal have et kuglekamera. Velkommen til Kuglekamera Gaming. Kan du lige give mig nogle insight tips på, hvor du har fået den skjort hen? Okay, den var så mærkelig, den skjorte, der fyldte med kamera op. Jeg er sikker på, at mine fans vil elske en video med en skjorte. Det tror jeg, det vil I elske. Vil I ikke også? Kan I ikke lide det? I elsker det. Over 500 subscribers til Alien Skjorte Gaming. Der må være nogle flere, vi kan genere i det her spil. Lad os lige... Eller jeg mener... Interviewe jer. Hey, det er Alien Gaming fra Alien TV2 Gaming. Er der nogen herinde, der har noget spændende at sige til min vlog? Er der nogen, der har noget spændende? Okay, der løber tør for plads. Ja, vi har 30 kilo lige nu. Vi skal lige... Hvad vil nu, hvis vi gerne vil have 15.000? Det går... Okay, vel, det gør vi. Sådan. Nu har vi 30.000 plads på vores memory card. Mor, du købte de bukser. Han lukkede os ud. Hvor havde... Det var den skjort, jeg lige lavede en video om. Man er godt klar over, jeg har fået flere hundrede subscribers på at snakke om den skjort der. Men den er slet nem også pæn. Hvor har du fået din sko hen? Har din mor købt den til dig? Er den din moster? Og jeg tror lige, du lukkede ud. Her ser vi Ronaldo Marcus. Og vi har ikke mere plads. Ronaldo Marcus, beklager. Så er det ondt det lyn med tid til at få nogle skejs ud af lommen. Jeg tænker mig at købe den her guldcomputer. Kan jeg købe det? Den har... Nej, vi er næsten rundt til guldcomputeren. Jeg skyndte mig lige at lave en video om ham, der ejer den her butik, om hvor mange ostemad han spiser. Så det gav lige nogle flere skaj, så nu har vi råd til den her computer. Ja, tak. Velkommen til Alien Gamers YouTube-kanal. Jeg kan se, at du har papirhat på hovedet. Det vil min subscribers elsker at høre om. Har du selv foldet den? Har du købt den? Hvad for en avis er det? Er den lavet herhjemme? Er det Ekstra Bladet? Er det Berlingstiden? Okay, jeg beklager, at vi har ikke mere tid. Mit memory card er fuld. Men det er en flot podcast, du har. Oh yeah. Alien Guld Gaming. Er I klar, venner? Yeah! Endnu en gang er Alien Gaming taget ud naturen for lige at filme en lille plante. Den her plante, den har vi ikke filmet før. Det er en rigtig fin plante, synes jeg. Den er grøn. Og den har 1, 2, 3, 4 blade. Ikke noget midten, vil jeg sige. Men jeg er sikker på, at den her, den står godt i en hver have. Hårdt og løbet tør for plads igen. Så er det tid til at lave penge på, så jeg mener Alien Ryge-videoer. Jeg trænger også til et nyt kamera, synes jeg. Jeg har 61 kilo. Så kan vi købe et stort kamera, hvad? Det skal vi da have. Der er også mikrofon på alt muligt. Ej, se, det ligner et kamera, det her. Det ligner et kamera, det her. Goddag, Carlos. Jeg kan se, du har en hale på. Har du taget den med hjemmefra? Ellers så skal du lige huske at betale op med Connie. Hun står op i kassen her. Jeg kan godt se på det. Vi skal lige have lidt flere. Vi leverer plads her. Er det nu dig igen? Har du stjålet den der Rubik's Cube igen? Du skal ikke stjæle en Rubik's Cube. Du skal huske at betale op med Connie. Connie bliver mega ked af det, mand. Du skal betale op med Connie. Du skal også betale med Connie. Okay, jeg løber så for plads. Jeg kommer tilbage lige om lidt. Okay, har vi ikke interviewet dig før? Hallo, må jeg da lige være med i den her vlog, eller hvad? Er der plads til en med i den her vlog? Og her ser vi Ronaldo Marcus, han vlogger Simon Sampon. Og Simon Sampon, han vlogger Jarselis 9. Og Jarselis 9, han vlogger rundt. Jeg føler mig lidt udenfor. Og Jarselis 9, han vlogger Ellen. Du vil meget gerne vlogge Ronaldo Marcus, hva'? Der er ikke meget kærlighed til Alien Gaming her. Kan du bare være lige meget, så logger jeg ham herover med... Du skal da ikke tage den væk, er du klar, min... Det er typisk, når man endelig finder nogen, der har et flyvende ildfuglehus, man vil filme, så gider de ikke være med på vloggen. Okay, vi har 126 skies. Det her, det koster 1,2 millioner. Kan vi lige kan få den her? Den kan vi heller ikke få. Kan vi få den der? Den er lidt bedre, end den vi har. Nå, okay, men det kan vi ikke. Masser med kamera. Hvad var den her overkostet? 192.000. Jesus Christ, man. Skal vi lige prøve at se, hvad de dyreste koster? Så den her over med 3,
6, 9 skærme. Ja, den koster helt vildt mange ting. Jeg ikke lige uden bare kan sende fingeren på, hvad det er for en valuta. Og så har vi den her Ultimate Tuber. Okay. Velkommen til farmors havefest i dag. Der vil jeg gerne interview gæsterne med Ronaldo og Marcus, som står her med sit kamera. Rigtig sød. Så har vi... Hvad sker der, mand? Tag dig noget tøj på. Det er farmors havefest, det her. Så tag du noget tøj på, mand. Du skal da have tøj på... Ali på Popo, ser du også det her? Ham herovre, han har da slet ikke taget tøj på til farmors have. Hvorfor forlader alle det med interviewer mig? Okay, du skal tage noget tøj på til farmors havefest, ikke? Det skal du altså. Farmor, hun hader, når du render rundt sådan der. Det er mega ulækkert. Prøv at se, man kan også se din bagdel. Okay, der lukker du ud. I hørte det her først, venner. Alle de lukker ud. Lad os lige prøve at se. Der er alle mulige ting herinde. Tænker vi godt kunne købe noget der? Lad os lige købe sådan en 10 af dem her. Så vi skal lige have lavet vores værelse om en gang her, fordi jeg har købt alle mulige ting, så lad os prøve at se her. Hvor er mine ting henne? Ah, vent lige. Wall, ikke? Så laver vi lige dem her, ikke? Lad os se. Damn. Jeg føler lidt, at jeg skulle have haft nogle flere af de her, men ved I hvad? Det er okay. Nu sætter jeg lige med guldskrivebord her, så nogenlunde i midten, ikke? Sådan. Der. Sætter lige min kaktus her ved siden af, fordi det giver altså skejs. Prøv lige at se det her setup, venner. Det må da give skrejs. Skal vi lige prøve at se? Vi har nu sat en kaktus, og vi har sat sådan noget lydisolerende ting på. Og så prøver vi lige at trykke en gang. Giver det flere... Jeg har ikke noget edit. Jeg skal lige ud og filme. Nu prøver vi lige at edit. Giver det flere monies? Nej, det giver ikke flere monies. Ved I hvad? Jeg køber ildkameraet. Ildkameraet. Der er den her Rubox-ting. Lad os lige prøve at købe den en gang. Den skulle give nogle flere skejs i lomme. Så nu har jeg den her lysende pind. Prøv lige at se den lysende pind. Den putter lysende pindkræfter ned på mit tastatur. Lysende pindkræfter, take me away, boy. Det giver da ikke flere monies. Skulle den ikke give flere ting? Vanlig. Der vil lige nu til at læse den her. Hvad står der? Der står... Internetpinden. Hvis du putter den ved siden af din computer, så får du... signifikant mange flere penge. Det vil sige, vi burde kunne mærke, at man kan have 3 af dem. Okay, jeg køber lige 2 med. Så nu har jeg det her internetpinden. Og de burde give konge mange skejs. Men vi er jo nødt til at have nogle ting, som vi kan tjene skejs på. Alien Gaming her, jeg har fundet en stor edderkop. Hvad laver den store... Vi følger lige efter den store edderkop her. Stor edderkop, hvorfor går du i butik og køber ting? Stor edderkop, hvorfor har du 2 mennesker bagved dig? Hvad sker der? Hvorfor er du sådan? Hvorfor står du herinde? Hvad sker der, stor edderkop? Jeg putter lige den her op i ansigtet. Oh, du er ikke stor edderkop. Du har butterfly på. Hvorfor har du butterfly på? Okay, vi er færdige med den video. Lad os prøve at se, om vi laver skejs. Men jeg lige kan se, der står plus 825, hver gang jeg klikker. Det er da ikke en forbedring. Skystrålen! Altså, jeg ved ikke rigtig, hvad den der skystrål gør. Det må jeg sige, det er lidt mærkeligt. Skystrålen, den giver masser af penge. Men jeg synes ikke, det er fordi, det giver så meget mere. Må jeg nok være helt ærlig omkring. Jeg har på udkig efter en ny PC'er. Kan jeg købe den der? Det kan jeg ikke. Kan jeg overhovedet købe en, der er bedre? Den har vi råd til. Hvad med den næste? 400. Den vi har, den kan vi have 825 videoer, og den her kan være 1400. Det skal der af, mand. Det skal der af. Oh yeah. Jeg sidder ved min ultra-widescreen, og jeg har mine internetpinde, de bruger internetpinde-power. Og jeg skal lige have noget, vi kan redigere. Velkommen tilbage til Alien Natur Gaming. I dag, der ser vi 1, 2, 3, 4 sten i en mørkegrå nuance. Men vi har altså også noget meget spændende, at det er en lysegrå sten. Og det er fantastisk, vi alle sammen får lov at overvære det her, fordi vi har noget græs ved siden af sten. Vi har noget græs ved siden af sten. Det er fantastisk. Tænk, vi får lov til at se det her. Husk at subscribe til den her kanal og give den her video et like, og så skriv, hvad din yndlingssten er. Er det en stor sten, en lille sten eller en kampesten? Skriv det lige ned i kommentarfeltet. Hvis den video ikke giver konge mange skej, så er der jo ikke noget, der gør. Det kan altså også noget, det her. Det er jo godt, at jeg skulle få mig sådan nogle internetpinde inde på mit rigtige kontor. Det kan altså noget, det her. Vi har nu rundet 10.000 subscribers. Det er fantastisk. En ting, vi aldrig har brugt, det er de her Super Energy Makes You Edit Super Fast for 120 sekunder. Kan vi ikke få noget vildere end det? Lad os lige prøve at se, hvad er det for noget, det der? Når man trykker på dem her og trykker, nej, jeg vil ikke købe den, så får man lige en solid sviner med på vejen. Men jeg kan da lige prøve dem her Speedy Soda, så rekorder jeg lige faster, ikke? Oh yeah! Lad os lige prøve at se, altså, nu rekorder jeg mega hurtigt. Hvad så champ, man? Har du lige en flyvende hund på skulderen? Har du en hund på skulderen i virkeligheden? Hvad har du det? Altså, de underbukser op om ørerne, eller hvad? I don't even know, man. Det er det med et ildkamera, det er meget glad for, det er meget glad med. Næste gang, jeg skal have et nyt kamera, ved du hvad, så skal jeg bare have en stor gren, du. Apropos stor gren, så står vi nu i Elgiganten. Og det er altså en gren, der vil noget. Prøv at se, du. Kan vi lige prøve at se, hvad den koster? 528.000. Den skal jeg prøve. Velkommen til Gren Gaming TV. Kunne du tænke dig at få sådan en træstam lige til at flække dit øjenbryn? Kunne du tænke dig det? Jeg tror, jeg nok, det er kun mig.
Hvad med den tyr? Skal vi lige filme den, dog? Den er da flot, den der dyr der. Den er flot. Nå, kan du lige min internetpinde, martyr? Ja, også dig, den anden, der skriver hej. Så vi har så taget ud i naturen til endnu et fantastisk afsnit af Alien Grem Natur Gaming Ryge uden ost. Og så, så filmer vi altså lige en palme, fordi palme, det er det mest eksotiske træ, man kan finde. Det er hvad løber du her? Jeg copyright-strækker dig. Det var mig, der fandt på at filme den her palme. Ja, okay, vi løber tør for plads. Men du skal ikke filme palme mere. Ikke mere palmefilmeri. Ah, vi skal skynde os at uploade palmevideoen, inden han der, han stjæler vores idé. Wow, 20.000 subscribers. Hvad så, palmegren? Ah, med alt derude, så smid palmegren like på den her video. Jeg er på udkig efter noget rigtig lækkert computerværk. Jeg kunne godt tænke mig, den her, der flyver. Den har vi ikke helt rødt til. Men den her, den koster 1,2 millioner. Det er da godt nok sindssygt. Det er da godt nok sindssygt. Den her, den har vi råd til. Men det er ikke stort. Vi skal have den der. Skal jeg lige prøve at se, om der er noget bedre, kan lide. Er det den, der koster Robux, den her? Den koster ikke Robux. Så vinder. Nu har vi 1,3 millioner skies. Nu kører vi den her. Yes! Så nu har vi rent faktisk computer på fjeder. Jeg står lige sammen med Juno Jannik. Vi ligger med at tage selfie. Tage selfie. Jeg tror, jeg har fundet tricket til at få nogle sindssyge ting herinde. Man skal bare stå med snotten lige oppe i spænderinoen her. Så er jeg sikker på, at nu får jeg en flyvende stol, som jeg altid har drømt om. Eller også får en internetpind, som jeg ikke kan bruge til noget, fordi jeg har købt den. Ah, grøn stol. Oh, næsten internetpind. Grøn stol. Nej. Grøn stol igen. Blå stol. Hvad er det der for noget? Melonstol. Se, skorpion. Nu skal jeg sidde med melon, dog. Det er 100 p. Kan jeg sidde i den? Yeah. Melon. Hvad sker der med jer to? I er ligesom blevet trykt flade. Champ. Jeg må lige høre. Hvad er der sket med dig? Og hvad er der sket med dig herovre? Hvorfor ser I sådan ud? Hvad er der galt? Prøv at se, nu tager jeg lige den her gren lidt tættere på dit hoved. Kan du fortælle mig det nu? Så er min mikrofon lige oppe i face på dig. Fortæl mig lige, hvad der er galt. Fortæl i alien. Det var som om, de ikke ville fortælle mig, hvad der var galt med ved, hvad jeg nu laver ved Kong af mange skies på, og vi rent faktisk har interviewet de to der. Jeg tror også, vi bruger alle vores skies. Det ser også begværdigt ud. Men han har den her. Han har Tron-fuglehuset. Drasinga, hvad hedder du? Drassenbækker. Velkommen til Alien Gaming YouTube-kanal. Kunne du fortælle mig, hvorfor du render rundt med Tron-fuglekasse på arm? Kan du fortælle mig det? Bare? Og hvorfor har du de vinger på? Jeg ved ikke. Arbejde. Jannik, du skal ikke stå. Jeg arbejder. Drassenbækker skriver SpongeBob Code. Skal vi lige prøve at se en gang? SpongeBob? Så siger han, at en, der hedder Milk. Det virker da overhovedet ikke. Hvad hvis man skriver sådan der? det er en kode. Jeg er vild med det. Er vejen. Her kommer Alien Gaming, og han skal have sat et nyt kamera. Hvad har vi råd til? Har vi råd til Tron-kassen? Vi har faktisk råd til Tron-fuglekassen. Ved du hvad, det skal jeg have. Man skal have Tron-fuglekassen. Velkommen til Alien Mega Bred Gaming. Jeg er i gang med at filme til min nyeste YouTube-video. Okay, vi løber tør for plads. Alien redigerer video. Jeg tror lige, vi bruger alle monies på det her. Hvem er det? Det er Vidras, vi har her. Hvad så, Vidras? Endnu en, der forlod Aliens interview. Vi er nummer 4 herinde på serveren med 97.000... Okay. Jeg har 96.000 subscribers herop, men jeg har 97.000 her. Okay. Hvad med global leaderboard? Er vi på den? Der er vi ikke helt med endnu. Når vi rammer 100.000 subscribers, så skal jeg kalde alle jer, der subscriber derude, noget helt nyt her på kanalen. Vi har rundet 100.000 subscribers, og der er kommet en pakke til os. Mystery package. Vi har fået den, venner. 100.000 plakken. Den skal så meget op at hænge herovre nu. Den hænger nu på væggen. Okay, er I klar til det nye navn til jer? Hvad så, Fuglehus Army? Er I derude? Jeg tænker, jeg er Max derude lige nu, Fuglehus Army. Smak videoen et like, hvis Fuglehus Army er derude. Vi har nu 7,3 millioner skies. Lad os se, hvad kan vi købe? Ultimate Gamer kunne vi købe. Hvor langt kan vi gå op? Den er vi grå til. Hvad med den der? Vi skal have den dyreste, vi kan få. Kan vi få den her? Den koster 8 millioner. Men vi køber den her. Den koster 2 millioner. Hvad koster den næste kamera? Vi har rent faktisk råd til det her kamera også. Aquacam. Yeah. Prøv lige at se her. Mit vandkamera. Jeg render lige rundt på sin mit vandkamera. Yeah. Velkommen til Alien Ryge Gaming. Jeg er i gang med at fotografere den her sten med mit vandkamera. Okay, lad mig tage for plads igen. Mega gaming setup, 4 skærme, internetpinde.
Fuglehus, arme, vi har lavet konge mange skejs på fuglehusvideoerne. I elsker, når der bliver pipet fra fuglehusene. I elsker det. Det betyder også, at vi næsten har 22 millioner skejs i lomme. Men vi har lige lavet et par pip mere, og det betyder, at vi altså næsten vi har 26 millioner skejs i lomme. Og det betyder, at vi måske lige skal have en ny computer. Vi kan købe Super Bowl-computeren. Den ser rimelig fesen ud i forhold til den, jeg har, men den er jo bedre. Han ser rimelig fesen ud. Men lad os da give den et skud. Lad os prøve at se her. Ja, den kan altså noget. Den kan altså noget, jo. Lad os lige prøve at se, hvad kan vi få af kamera her? Den her, den koster 10 millioner. Den er billig. 30 millioner. Ja, vi køber den her, du. Så har vi simpelthen en lysende Rubik's Cube som kamera. Er du... Nej! Det er hver gang, jeg lige skal interviewe nogen. Så forsvinder de. Hvad så, Exotic Gamer XD? Hvad har du rundt hoved på i dag, eller hvad, min vandudders? Gjorde det igen. Ja, nu kigger jeg lige på et nyt kamera. Lad os se den her. Ej, den er simpelthen for dyr. Jeg har kun 30,3 millioner. Den er godt så 30,9 millioner. Åh, 66 millioner. Det er billigt. Vi gør det, venner. Ej, det kan altså også noget der Instagram-kamera. Det er altså slaget nemt og fint nu. Åh, Fuglehus Army. Vi har rundet 1 million subscribers. Det betyder, at vi har fået en ny kasse. 1 million subscriber-plakken. Jeg ville ønske, at jeg havde toilet, så kunne jeg hænge den på toilettet, men det har jeg ikke. Nu hænger den her. Den er da kæmpestor i forhold til den der. Damn! Jeg er ligeglad. Jeg har vigtigere ting end at kigge på subscriber-plaks. Jeg skal lige tjene nogle monies. Se, der står ved siden af Markus. Det er lige der et før- og efterbillede. Det er tid til en ny computer. 55 millioner. Hvad koster den herovre? 85 millioner. Oh, det er faktisk, vi er faktisk ikke så langt for den der. Hvad koster den her over? 101 millioner. Okay, men lad os lige skrive nogle flere knaster sammen. Jeg tænker, vi lige så godt kan få Max Skies. Og så få den bedste computer, vi overhovedet kan købe. Så køber vi den, venner. Se, skrald PC. Goddag, lækker PC, der flyver i luften. Lad os se, hvad den her bad boy kan. Så er der monies. Jeg synes, vi skal have et nyt kamera. Kan vi købe den der? 102 millioner, så kan vi få Camera Gun. Hvad koster den herovre? 66. Har vi næsten råd til den der? Hvad koster den herovre? 121, ved du hvad? Hvis det er junglekamera! Hvis der er noget, jeg altid har ønsket mig, så er det et kamera, der hedder junglekamera. Jeg tror, jeg vil øve mig her på Naturgaming. Alien Naturgaming TV. I dag, der ser vi jungleblomsten. Den er rød. Det var alt. Tak for det, så med. Junglekamera. Jeg vælger dig. Det er jo perfekt, det her junglekamera. Den laver konge mange visninger hele tiden. Vi bruger lige alle vores monies på mere plads her. Og det betyder, at vi kan fylde max op på vores kamera. Kort. SD-kort. Ja, styr på det. Venner, nogle gange er man bare nødt til at flotte sig, og så må man altså bruge 560 millioner på en ny PC, ikke? Altså, det kender jeg godt, når man lige har fået lommepenge, ikke? Hvis jeg får så mange lommepenge. Så kan man lige købe sig en ny PC. Hvad koster den her år? Den koster 1,4 millioner. Jeg køber lige den her. Den er flyvende med krystaller og skærme og skidt og møg og det hele, ikke? Det næste kamera, jeg skal have, det er et Ray-Ban-kamera. Det koster 534 millioner. Vi skal altså prøve vores nye rig til 440 millioner. Men en ting, I måske bemærker, det er, at vi snart runder 10 millioner subscribers her på kanalen. Og det betyder, at vi skal kalde os noget nyt. Vi har nu rundet 10 millioner subs. Der kommer lige en ny 10 millioner Diamond Playbutton her. Og den kan da også noget. Den kan da også noget. Men ved I, hvad der rigtig kan noget? Vores nye her Armina. Er I klar til at høre det? Er derude spejpølse på rugbrød madkasse til frokosthæren? Ja, det havde I nok ikke regnet med, hva'? Men er I der, så like videoen. Men kære spejpølse på rugbrød i madkasse Army, det er tid til, at vi smider... alt for mange penge efter et nyt kamera. Hvad var den kostede? Det var 534 millioner. Det har vi faktisk ikke. God damn, hvad koster næste så? Oh my god, det er et loftkamera til 1,6 milliarder, tror jeg. Men venner, jeg fortalte lige ejeren af butikken, hvor han kan få den bedste spejpølse nede i Netto. Så, ved du hvad? Han gav mig lige nogle flere monies.
Så hvad der venner. Nu skal vi tage billeder med vores nye Ray-Ban-kamera. Nå, du har kun lava-kameraet, hva'? Ja, det er den billige model, du har der, Champer. Som altid må vi lige opgradere vores SD-kart så meget vi kan til 210 millioner. Velkommen, spejepølsemad, Army. I dag der laver jeg en Q&A, og jeg har fået et spørgsmål fra Bo, der spørger, El, hvad er din yndlingsblomst? Og der må jeg bare sige, Bo, det er et svært spørgsmål at svare på, fordi den her røde blomst, det er faktisk den eneste blomst, der er inde på det, i den her verden, jeg spiller på. Så det er faktisk min yndlingsblomst, den her. Det var faktisk ikke noget svært spørgsmål. Det er super nemt. Velkommen, spejepølsearme. I dag der laver vi en video, hvor at jeg vil vise, hvad jeg spiser i løbet af en dag. Og i og med, at der ikke er noget mad inde i den her verden, så ligger jeg bare lidt ude i have, i min nabos Jørgens have og slikker lidt på den her sten. Der er lidt mos på. Det er, hvad jeg spiser i løbet af en dag. Tak for det, så med. Husk at like og smadre subscribe-feltet med spejepølser. Ja. Det er for dumt, det her. Venner, vi har over 1 milliard penge. Jeg fristes faktisk til at bruge det hele på mit memory card og så prøve at fylde det op. Oh my god, det kommer til at tage lang tid, det her. Men jeg er sikker på, at det bliver vi glade ved. Det tager 100 år at fylde mit memory card op, men vi er der næsten, venner. Det kan bare tage 100 år at tømme det igen. Men vi kommer til at tjene en kasse mange penge. Eller konge mange kasse penge. Jeg ved det ikke. Penge. Mange. Venner. Vi kom igennem. Og det betyder, at vi har 2,6 milliarder skejs. Så skal der altså bruges knaster herinde. Lad os lige prøve at se. Den her loftkamera. 2 milliarder. Hvad koster den næste computer? 1,4. Men vi skal i hvert fald have kærlighedskameraet. Men vi er også nødt til lige at opgradere computeren. Det betyder, at vi lige også bruger sådan en her, så vi lige kan rekorde lidt hurtigere her. Så du er Grønfrø Gaming, eller hvad? For fint også, Eluna. Det ser da pivhamrende godt ud, det der. Hvor kan man få sådan et frækt sæt hen? Så er det tid til at sætte den nye computer op. Var det den der, vi har købt? Den er der god, eller hvad? Jeg tror, det er den der, dog. Tænk også lige, at vi lige skal have sådan en super energi, så vi kan reagere hurtigere, dog. Ja, tak, mand. Det er tid til at købe nogle doser. Jeg skal da have dem her, dog. Giv mig lige nogle af de dåser der. Jeg skal også nogle af de dåser herovre, ikke? Fordi jeg kan da godt lade at se på det hele. Dem skal jeg bare have. De skal lige ned. Jamen! Speedy soda, here we go. Og så skal der altså optages noget video, mand. Velkommen til Alien Gaming Kærligheds TV. I dag filmer vi med kærlighedskameraet, og vi er taget ud for at filme den her busk, som er vanvittigt forelsket i sten herover. Men sten er ikke forelsket i busk, fordi sten er forelsket i palme. Men desværre er palme forelsket i den her blomst. Og den her blomst er bare fuldstændig ligeglad. Så ved I det. I hørte det her på Alien Natur Kærligheds Gaming TV. Naturen hader hinanden. Venner, vi runder næsten i rullet 100 millioner subscribers! Woohoo! Det betyder også, at vi skal have et nyt herrenavn. Så er I derude, type Creme Fraise? Eller Creme Fraise Army, er I der? Jeg elsker, at vi skifter navn med eneste gang, vi runder en milepæl. Nå, lad os se. Hvad kan vi få for 6,2? Vi har råd til et nyt kamera. Og vi har råd til en ny computer. Fish Tank PC. Den her om, hvad koster den? Oh, triple screen PC. Den ser da fed ud. Oh, vi skal have et lasercam, venner. Velkommen til Lasercam TV. I dag peger vi laseren mod en blomst. Imod nogle blade. En lille lygtepæl. Og busken, hvor din farfar sad og tømte ryggen sidste tirsdag. Jeg tror, vi skal prøve at købe den her Infinite Storage til 1000 Robux. Grunden til, vi gør det er, fordi vi skal se, om vi kan gennemføre spillet. Som man kan se, så kommer vi tættere og tættere på enden. Men hvad koster det dyreste setup? Latterlig mange penge. Så vi køber den her Spiked Insane PC. Se, skrald PC. Jeg kan ikke rigtig se. Var det den der? Jeg tror, det var den der. Men det vi gør nu, vi fylder simpelthen vores SD-kort op så længe, som vi gider. Måske skal vi trykke 5 minutter eller sådan noget, og så sælger vi hele molevitten. Og så sælger vi! Eller vi redigerer videoer. Vi har 19. Har 19 milliarder. Vi havde næsten råd til et alien-kamera, men ved I hvad? Vi køber den her Superbot X-kamera. Er der ude Superbot X, Ami? Så er det ude at tisse i haven. Venner, vi har rundet 1 milliard subs. Vi er de største YouTuber i hele verden. Er vi ikke nummer 1 på den her server efterhånden? Lad os lige prøve at se. Vi er nummer 1, 1 milliard subs. Er der ude rødgrød med fløde gaming her? Åh, ja.
Med en lomme, der er så stor, at der stikker 58 milliarder skies ud, så jeg besluttede mig for, om vi lige må flotte os lidt. Kan vi købe den her? Den kan vi ikke købe. Vi skal lige have lidt... vi kan opgradere til alien-kamera. Okay, kan vi opgradere computeren en gang mere? Det koster 72. Damn, det er dyrt, mand. Prøv at se, vi mangler 1, 2, 3, 4, 5, 6... Der er 7 upgrades tilbage her, og der er 1, 2, 3, 4... Der er 5 upgrades herovre. Hvad den koster? Den er dyr, mand. Damn! Hvad så, rød grød med fløde, Rami? Det er jeres flødekonge Alien Gaming her, der må kaste håndklæde i ringen. Vi slutter bare 147 milliarder monies. Vi er altså 4 steps væk fra at få det ultimative kamera, og vi er lidt længere væk fra at få den ultimative computer. Jeg håber, du nød videoen. Hvis du gjorde, så giv videoen en kæmpe rød grød med fløde like, og fortæl, om du vil se mig komme hele vejen til flødetoppen. Eller flødebollen? I don't even know. Ses!